Fandme ikke svært. Det er svært at komme ud i. Men jeg prøver altså. Kære Tina og Thomas, rigtig hjertelig tillykke med brylluppet. Og Tina, rigtig hjertelig velkommen i vores familie. Vi har glædet os meget til denne dag, og vi har et par ting, som vi i tilfældig rækkefølge gerne vil sige mange tak for. Og nu kommer der altså med til takker. Tak til jer begge, fordi I fandt hinanden. Selv tak. Tak for jeres gode humør. Tak, Tina, fordi vi fik lov at hjælpe med at flytte fra 4. sal. Det vil jeg også gerne lige sige tak for. Elevaten på størrelse med en skuffer. Hvad for det? Det var skønt. Og tak, fordi en middag altid kan reddes med bananesplit. Tak, fordi I ikke spørger, om vi kan hjælpe jer herovre. Det har vi jo andre til. Tak, fordi I er flinke til at komme hjem. Og tak for jeres store gæstfrihed. Det tror jeg, alle her kan tage med om. Det er meget gæstfrihed derude, hvis de er gode lærer. Du er inde på, hvem der kommer. Tak, fordi I er gode til at foreslå, at vi skal have at spise. Og tak, fordi det ikke er os, der skal pille tandstik ud af opvaskemaskinen, når den ikke virker. Det er sådan en lille teknik af. Ja, det var ikke så godt. Tak for alt det, I har gjort før med denne dag, til at skal være perfekt. Og tak, fordi I gør os stolte over, at I er vores. Tak, Tina, fordi du hjælper til med, at tøjbutikkerne overlever. Og tak, Thomas, fordi du holder liv i golfbutikkerne, både inden og udenlands. Tak, fordi I gider tage os med på vores små miniferier, eller en af dem i hvert fald. Og tak, Thomas, det er altså, tror jeg, for mange gode gratis golflektioner. Og tak, fordi I holder os orienteret om, hvad det er, I får for pengene, når I absolut vil bo på et minimum 4-stjerne hotel. For eksempel toiletforholdene på Kreta. Det ved vi snakker om. Og sidst og ikke mindst, tak fordi I er som jer. Alt i alt er vi forfærdeligt glade for jer, og vi ønsker jer tillykke med brylluppet, og håber alt det bedste for jer.